Hej. Dit immunforsvar, hvad er det? Hvordan virker det, og kan det overhovedet styrkes? Aldrig før har vi talt så meget om vores immunforsvar, som vi gør nu. Men hvad er op og ned på det hele, og hvad kan du selv gøre i forhold til dit immunforsvar? Er masker og sprit godt eller skidt? Og hvad med vitaminpiller? Jeg hedder Marie Reis, og jeg vil invitere dig til foredrag med fælles debat om immunforsvaret. Jeg håber, vi ses.